fuldstændig vanvittigt, hvad der skete i dag. Det betyder altså, at der er spænding om mesterskabet i den aller sidste kamp, som bliver spillet om en uge. Alle spiller på samme tid sidste uge. Der er stadig nogle kampe her i løbet af ugen, som vi skal følge med. Der er nogle Arsenal, Newcastle, der er nogle Liverpool, Southampton, som er rigtig vigtigt. Men lad os lige se. Lad os lige springe til prediction med sammen, ikke? Hvem har ramt prediction? Lad os se, om nogen har ramt den, ikke? Det blev 2-2. Jeg prediction 2-0 City. 2-1 til West Ham. Forkert. 23-0 til West Ham. Okay, Victor. 2-1 til West Ham. Det var under kampen, men det var okay. Det var fint nok. 3-1. 4-1 City, 3-1 City, 2-1 City, 3-1, 5-0 City, 1-0 West Ham, 3-0 til City, 4-1, 2-2 redigerer, så han har snydt, 3-1, 3-1 og 2-2 redigerer. Flot festklokken. Så ingen gættede det igen. Shit, man, hvor er det sindssygt. Ingen gættede det. Og prøv lige at kigge på det her. Ikke? Tottenham scorer mod Burnley. De får, jeg, som sagt, jeg har ikke sådan nogen kamp i dag, jeg har passet datter helt længe. For eksempel larm med perler. Jeg har lavet en delfin i dag, hvis I gerne vil vide det. En delfinperle, hvor du putter en perleplade, ikke? Putter burde delfin på, for eksempel. Det tog en time, halvanden time tog at lave, bare lave den, ikke? Så det er rigtig sjovt. Det skal også til jo, hvis man giver en fuck for det. Og så, ja, City West Ham. Jeg følger med jo, det vi håbede på, at det bedste resultat, det bedste resultat for dig, det er selvfølgelig, at City vinder, kommer vi til. Men prøv at se her, de kommer foran 2-0. Alt, hvad man kan drømme om, at spænding går i foran 2-0. De vinder så ikke. Jeg spiller med på mobilen, og jeg tænker, okay, 1-0, holy shit. Ikke, fordi vi vil gerne have spænding i den sidste runde. Det kunne være fedt, hvis der er spænding i sidste runde. Og det får vi. Fordi mesterskabet bliver afgjort. City kan afgøre sig selv. Men uafgjort, så kan Liverpool altså vinde, hvis de vinder over Southampton her om et par dage. Fører 2-0 West Ham. Og så scorer de så her Grealish 2-1. Jeg vil virkelig gerne se kampen. Fuck, man, hvor ærgerligt, men okay, jeg kunne desværre ikke i dag. Og så et West Ham selvmål, og så Mahrez brænder i 86. minut straffe. Og det betyder, at hvis de spiller uafgjort i den sidste kamp, siger de. Og altså, vi går ud fra, at Liverpool vinder over Southampton. Hvis Liverpool vinder over Southampton, og siger, de spiller uafgjort, så kan de altså tabe mesterskabet på gulv. Og derfor var det så vigtigt, hvad der skete i dag. Shit. Brænder straffe til sidst, Mahrez. Foran 2-0 ved pausen West Ham. Men man ved selvfølgelig godt, at de vil score, men alligevel. Fuck, hvor det sindssygt. Så nu skal vi altså følge med i, hvad der sker i Liverpool Southampton. Fordi hvis Liverpool vinder, så er der altså maksimalt pres på. Og så ser det ud som om, at City, så vinder City måske i Premier League med 1 syltepoint. De har så stadig en bedre målscore her, men hvis Liverpool vinder 5-0, så har de kun 2 bedre målscorer. Altså det er shit, hvor det giga. Og fremragende resultat for en ej, må vi sige. Altså stadig fremragende resultat, fordi hvis United spiller uafgjort mod Crystal Palace næste gang, og West Ham de vinder, så går West Ham over United på bedre målscorer. Vi går ikke ud fra United connecter 10 målscorer i sidste kamp. Så et udmærket resultat for United, må man sige. Et udmærket resultat for United. Men altså, det skal vinde over Crystal Palace sidste kamp, og det er det tror jeg sgu ikke, at det kan. Det tror jeg sgu ikke. Så fuldstændig vanvittigt. Det glæder vi os selvfølgelig til. Ingen ramme prediction. Ærgerligt gutters. Everton Brentford, det kan vi kigge på lige nu. Har Eriksen scoret? Det har han ikke. Han lavede sidst, men de fik rygkort lige i starten. Det må vi kigge på et andet tidspunkt, for jeg har ikke så meget tid lige nu. Men altså, i morgen, Newcastle og Arsenal, fuldstændig vanvittigt vigtigt, fordi Tottenham vandt på et straffespark i dag, fuldstændig vanvittigt vigtigt. Arsenal, de kan simpelthen smide, hvis de spiller uafgjort, eller ikke vinder. Hvis de taber og spiller uafgjort, så kan top 4 ryge for Arsenal. Og det ser ud som om, de var fuldstændig sikre. De har formet 4 point for nylig i Tottenham jo. Så det er vanvittigt vigtigt. Top 4, det betyder alt. Så er der også noget med De Jong, måske til City her. De Jong måske til City har jeg læst. Det må vi lige snakke om i en separat video. Så kan være, at lave en video senere om det. Det må vi lige snakke om. Og så har vi her om 2 dage, Liverpool og Southampton. Liverpool og Southampton fuldstændig vanvittigt. Hvis Liverpool vinder, så får vi giga spænding. Og så når man lige ser her. Ja, så har vi onsdag, så har vi Europa League finalen. Den kan vi godt lave en prediction på. Jeg skal ikke se den. Jeg tror ikke, jeg har kanalen. Jeg har ikke. Vi har ikke fået med i det. Og så så kommer torsdag her. Chelsea Leicester ikke så spændende igen, hvad der kommer til at ske her. Så det er ikke sikkert, at vi ser nogle kampe her. Og så fredag sker der ikke noget. Og så lørdag sker der heller ikke noget. Men fordi alle kampene er der søndag.
Det er lidt specielt her, fordi jeg vil ikke have mulighed for at den her kamp her, det kommer vi tilbage til. Så det kan godt være, at vi i løbet af ugen her laver nogle prediction videoer. En prediction video om dagen, så måske Arsenal Everton prediction. Så jeg tror, vi dropper Chelsea, fordi det er ikke så spændende. United Crystal Palace, altså kun fordi der, hvor Chelsea ligger. City Aston Villa og Liverpool Wolverhampton. Det kan godt være, at vi laver en prediction video, selvom der er en 3-4 dage til kampen bliver spillet. Fordi at det var lidt nede i den sidste video, og så lave en prediction video. Hey, prøv lige at sige, hvad det bliver i 5-6 kampe. Det vil være lidt nede, ikke? Så hvis Liverpool vinder, så får vi altså fuldstændig vanvittig spænding. Det er fuldstændig vanvittigt. Jeg er ked af, at videoen blev lidt kort her, men jeg skal desværre passe min datter igen. Jeg fandt lige 6 minutter, hvor vi lige kunne lave en video. Gutters, fuldstændig vanvittigt. Og prøv lige at overveje. Ingen rammer resultatet igen. Ingen ramte 0-0 i går, og ingen ramte 2-2 nu. Vi ses på grillen, ikke babe? Jeg skal nok forklare mere om, der kommer et par dage her, hvor jeg ikke kommer til at lave videoer. Det kan være, vi må se, hvad der sker, for det er fandme ærgerligt, ikke? Men mesterskabslækkerheden er intakt. Der er stadig spænding til sidste spillerunde, hvis Liverpool vinder. Så det er fandme lækkert, at det blev 2-2 i dag. Værste er måske det, at City vandt, og der så ikke har været nogen spænding til sidst. Så fandme lækkert. Vi ses, baby. Hej.